Jeg har lært noget nyt. Nu skal du bare se. Normalt, når man skal hækle, så laver vi den her. Og så har vi en knude. Og den kan vi ikke rigtig bruge til noget. Den er der bare. Men nu har jeg lært noget nyt. Man laver simpelthen bare en lykke. Så en lykke. Henover. Hold fast i skidtet. Og så stikker du den bare ind i lykken. Så laver vi lige nogle masker her. Ja, fine masker. Så åbner jeg op. Og trækker. Se. Ingen knude. Til gengæld 3 fine masker. Det er sgu da smart. Synes du ikke?